Pendlerne på Svendborgbanen har god grund til at være i godt humør. Det er nemlig længe siden, at så mange tog er kommet afsted til tiden, som det er tilfældet i øjeblikket. I efteråret var det kun mellem en tredjedel og halvdelen af togene, der kom frem til tiden. Det fik transportministeren til at stille store krav til DSB. Selskabet fik 9 dage til at udarbejde en plan for, hvordan togdriften på Svendborgbanen kunne forbedres. Resultatet blev, at man fjernede samtlige IC4-tog fra strækningen. Dette har ifølge DSB skabt synlige forbedringer, men også tilfældigheder har noget at sige, da perioden ikke har budt på signalfejl og dårligt vejr i samme omfang som i andre perioder. I hvert fald er 95,3% af togene nået frem til tiden de sidste 3 uger. Det oplyser Fyns Amts Avis. Du kan se alle vores nyheder på radiodiablo.dk og følge med i radioen. Diablo! Vi elsker Sydfyn. Tag med os ud i verden. Netradio på radiodiablo.dk.